Så vi tænder videre her. Der kan I se alveolerne her. Der zoomer man tæt på, og der kan man se iltene komme ind her. Der kan man se udvekslingen her. Her kan man se koldioxid forlade blod og udåndes. I andre ord, der kan man se iltene. I denne animation kan du se ilten, der optages i blodet, og koldioxid, som afgives fra blod. Og indåndes ud igennem næsen. Så nu vil jeg fortælle lidt om lungernes opbygning. Altså, mennesker har 2 lunger, som ligger i brysthulen på hver side af hjertet. Den højre lunge er lidt større end den venstre og består af 3 lapper, mens den venstre kun består af 2 lapper, fordi hjertet fylder en del i venstre side. Lungerne er beskyttet af ribbindene og omgivet af en tynd hinde, der kaldes for pleura eller lungehinden. Mellem hinderne findes en væske, som reducerer friktionen, så lungerne kan bevæge sig frit under vejrtrækning. Når vi indånder, kommer luften ind gennem næsen eller munden og passerer videre gennem svælget og stråkoden, og dernæst føres luften ned igennem luftrøret, som også kaldes trachea, altså her, som jeg forklarede. Luftrøret er opbygget af en brusgren, der ligger en brusk her, der holder luftbæret åben. Indersiden er dækket af slimhinder og frimmerhår, som hjælper med at rense luften for støv og mikroorganismer. Luftrøret deler sig i 2, og det er det, vi har været igennem, at luftrøret her deler sig i 2 bronkier, en til hver sin lunge, altså både højre og venstre. Og bronkierne, de deler sig derefter i mindre bronkierne. Jeg skal ligesom have spole tilbage her, så vi kan få dem at se. Ja, så det var her. Det er bronkierne. Så den deler sig i 2. Luftrøret først, og så kommer bronkierne, så deler den sig i 2. Og dernæst så bliver den smallere her for enden, og det er det, man kalder for bronchioler. Og den forgrening gør, at luften kan fordeles ud i hele lungen. Du kan se her, altså der. Og for enden af bronchiolerne, der findes det her alveoler. Og tilsammen giver det et meget stort overfladisk areal til gasudveksling. Alveolernes vægge er meget tynde og omgivet af kapillærer, altså små blodkar. Og her den udveksling sker. Her sker diffusion mellem luft og blod. Ilt diffunderer fra alveolerne over i blodet, hvor det bindes, altså her, hvor det bindes i de røde blodlegemer. Samtidig diffunderer koldioxid fra blodet over i alveolerne og bliver derefter udåndet, altså vi ånder det ud. Denne gasudveksling er afgørende, fordi kroppens celler har brug for ilt til celleindånding og energiproduktion. Selve vejrtrækningen styres især af mellemgulvet, også kaldet diafragmaet. Når diafragmaet trækker sig sammen, bliver brysthulen større, trykket falder og luft suges ind i lungerne. Når musklen slapper af, bliver brysthulen mindre igen, og luften presses ud. Så lungerne er altså opbygget på en måde, der gør gasudveksling meget effektiv. Samarbejdet mellem luftvejene, alveolerne og blodkredsløbet og åndedrætsmusklerne sikrer, at kroppen hele tiden får tilført ilt og kan komme af med koldioxid.